God dag alle sammen og velkommen til endnu en Minecraft-video. I dag er det ligesom jeg lavede sidste gang, hvor jeg skal bedømme en server. Så det er en serverbedømmelse på en server, der hedder Den Crafting. Lidt sjovt navn, synes jeg, man siger Den Crafting. Altså, det er jo ikke helt oprigtigt dansk. Men jeg synes, vi skal prøve at gå derinde i hvert fald. Det er godt, så er vi herinde. Ja. Det er sjovt, man starter i en trone. Men det, sådan er det jo. Meget stort map til at starte med i hvert fald. Men meget nemt at finde ud af, kan jeg se. Man kan hoppe rundt og kigge lidt, kan jeg se. Men det er jo en hopserver, så jeg synes det er fedt nok, at alle portalerne er her i starten. Der er Tawny, Creative, Skyblock, Minigames. Tawny. Så Tawny stod stadig, what the fuck. Nå. Men altså, jeg spiller jo ikke rigtig på serverne. Jeg skal bare ind og se de forskellige spawns og sådan noget, der er. Jeg kan se, der er noget game rules herover. Hvad er der herover? Nå, det er game rules, de kan sætte derop. Men jeg kan se, at altså, det står som en dansk server, men der står, alt står på engelsk. De har nok valgt at gøre det hele på engelsk, for at man ligesom ja, kan finde ud af det på den måde. Så lad os prøve at kigge på Tawny her. Igen et meget fedt spawn, meget enkelt. Og det er middelalderstil, kan jeg så se. Så er der et eller andet, der lige jeg ved ikke, om det er fra min side af, at det kun gør det der, eller hvad, men altså, hvis det er for alle det der, det sker jo også, så vil jeg så sige, der er mit første minus i hvert fald. Der er et eller andet galt med den server her, med at load mappet, kan jeg se. Men ellers et meget fedt spawn blade, men det der, det giver altså et ret stort minus for mig af, vil jeg lige helt så sige. Men lad os da lige prøve. Lad os prøve at kigge på de andre spawns også. Det var ikke sådan, man kom til det. Er det warp? Men den kommer man til hop-serveren igen. Så det, og der er ikke nogen help eller noget. Altså det, der er et eller andet med den server her, der ikke lige er helt korrekt. Jeg prøver lige at rejoin. Normalt der plejer man at ryste tilbage til hoppen. Ja, det gør man også her. Så lad os prøve at kigge på creative. Ja, jeg tænkte nok, at det var noget plot me eller et eller andet i den stil i hvert fald. Det er sådan lidt, altid lidt svært at bedømme, men det er nogle fede huse, der er blevet lavet her, men altså, her der er jo ikke rigtig noget spawn, kan man sige. Så der kan jeg ikke rigtig bedømme så meget igen. Men det ser ud som om alt fungerer i hvert fald, og det der, så kan det jo ikke blive bedre. Så prøver vi lige at rejoin igen. Det er ret træls, at man ikke kan det andet der, men sådan er det jo. Kan man help herude? Nej, det kan man heller ikke. Nå, skyblock. Hvorfor et spawn har de her? IS for lav IØ. Ja, det ved jeg godt. Okay, de har faktisk lavet spawnet på en skyblock. Det synes jeg, det er fedt nok. At de ligesom har lavet spawnet på en skyblock, fordi nu hvor det endelig er skyblock. Men et meget lille hyggeligt spawn, synes jeg. Og så en lille rollercoaster her, tror jeg der. Ja, det ser meget sådan ud. Og så har de også en PvP-arena. Så det er fedt nok, der har de udviklet ideen lidt mere med Skyblock. Det er ikke kun er Skyblocks, men der ligesom også er en PvP-arena og sådan noget der. Det er måske lige så godt det herovre. Eller er det meningen der? Det må være meningen. Her kan man se igennem, okay, det er lidt fucked. Nå. Men Skyblock spawn, det synes jeg faktisk er fint. Det er ikke sådan noget overdrevet, avanceret noget. Det er lille hyggeligt spawn, kan man sige. Så det kan jeg godt lide. Prøv lige at rejoin igen. Nu skal vi se, det var Skyblock, så er der minigames. Men altså, problemet er, at de har minigames på serveren, men der er ikke særlig mange mennesker. Ja, jeg ved så også godt, hvorfor der ikke er det. Det er midt på dagen. Hunger Games, kan jeg se. Men vi er også kun ikke for at spille, men for ligesom at bedømme spawn. Måske på det senere tidspunkt vil jeg prøve deres minigames, og så se, hvad jeg synes meget om de maps, de har lavet i hvert fald.
Som spawnet her, det er også meget enkelt, kan jeg se. Meget enkelt lille spawn. Der kunne man faktisk godt bruge lidt flere detaljer der, altså, og det er lidt for vidt til min smag, synes jeg. Så nu prøver vi lige at gå ind i paintball. Jeg gætter mig tid siden, der var sådan en pressure plate, så havde det også spawn, og det har det også. Command. Okay, super. Men også et hyggeligt lille sted. Meget mere favorit, kan man godt sige. Hvilket er en god idé, når det ligesom er paintball. Men det synes jeg også, det er meget hyggeligt lille spawn, vi har herovre. Spectators. Jump. Er det, kommer man så op og kunne se på mappen, eller hvad? Ja. Flot. Man kan ikke komme videre herfra. Oh my god. Det er i hvert fald noget, jeg vil foreslå, at de får fikset med det samme. Det kan jeg simpelthen ikke arbejde med. Og så stod der en tavne mere, og nu er jeg nysgerrig, hvad fuck der kan være i den, siden der var en også derovre. Det må være et eller andet med deres map at gøre eller andet, fordi at det må køre på en anden server eller andet, og det fucker også fuldstændig op. Der er nogle miner her, kan jeg se. Så det vil jeg virkelig foreslå, at de snart får fikset det der, fordi det er kæmpe minus fra min side af. Men ellers et lækkert spawn, lige brus fra det derovre. Og se, nu er tingene der lige pludselig. Nu er det hus der lige pludselig, men når jeg kommer tæt på, eller hvad, så forsvinder det der. Jeg ved ikke lige, hvad der er gået galt med deres server, men jeg synes, de skulle sådan fikse det i hvert fald. Nå, men jeg tror faktisk, det var alt for min servervurdering her. Som jeg lavede i min sidste video, så til sidst, der laver jeg altid, der giver stjerner fra 1 til 10. Og den her server, den får 4 stjerner. Og grunden til, at den ikke får lige så højt for den sidste, jeg lavede, den fik 6 stjerner, det er, at der er for eksempel ikke skråstreg help på command, og det synes jeg, alle servers kan have, for jeg aner ikke, hvordan man bruger de commands, der er her, for eksempel. Plus det der med town i spawn, hvor det er sådan totalt fucked up. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for det, men det er det i hvert fald. Og det, der nok trækker det mest op, det er nok, at de har en del detaljer og sådan noget i deres spawn, så det. Men der er også lidt forvirring, for du får ikke helt forklaret. For eksempel normalt kan man skrive skråstreg hop eller et eller andet, for at komme ud til hoppen. Og det giver også et minus, at jeg skal ud af serveren og ind igen for at komme til hoppen. Jeg ved ikke, om man kan skrive skråstreg server. Ja, okay, det kan jeg godt. Så det kan man også godt gøre servers. Men efter min mening, så skal man også have en skråstreg hop. Altså, nu fandt jeg lige ud af, man kunne det der, ikke også, men jeg er vant til skråstreg hop, det virker i hvert fald. Så, men det var vist alt for den her serverbedømmelse. Hvis du synes, at jeg skulle lave en bedømmelse af en eller anden server, så skriv en kommentar, og så skriv servernavnet og IP'en, og så kan jeg tjekke den ud i en video senere i hvert fald. Så, men det var alt. Hej.